Når jeg søger på Google, så plejer jeg at stole på, at de bedste svar også ligger øverst. Det er en tillid, som Google har opbygget gennem mange år, ved at give mig de bedste søgeresultater i toppen. Men bag Googles topresultater gemmer sig en fordækt millionindustri, som lever af at manipulere med dine og mine valg. Stort set hver eneste gang, du søger på Google, så har virksomheder og reklamebureauer brugt tusindvis af kroner på at manipulere søgeresultaterne, så deres hjemmesider ligger på side 1. I fagsprog kaldes det linkbuilding, og for en bruger på Google er det umuligt at opdage. Og derfor vil jeg vise dig, hvordan folkene bag forsøger at manipulere med vores valg, sådan så du ved, hvad der foregår. Så hvordan virker det? Lad os sige, at du har bygget en hjemmeside, hvor du gerne vil sælge kviklån til folk, der er dårlige betalere, til en rente på 700%. Nu vil du gerne i kontakt med potentielle kunder, men når man søger på kviklån på Google, så ligger du helt nede på side 13 i søgeresultaterne, og der er ingen, der ser dig. Så hvordan kommer du op på side 1? Et reklamebureau fortæller dig, at de ejer eller samarbejder med hundredvis af medier på nettet. Hvis du betaler dem penge, så vil de gerne få de her medier til at skrive nogle positive artikler om dig, hvor de samtidig linker til din hjemmeside. Kan du for eksempel se, hvilken af de her tekster, der er en reklametekst? Den Korte Avis er et af de medier, der tilbyder linkbuilding. De vil desværre ikke tale med os, men fra en tilbudsliste, vi har fra 2018, der ved vi, at sådan en artikel kostede 1750 kroner. Artikelteksterne er ofte dårlige, men det er fordi, det faktisk ikke er dig, der skal læse dem. Det vigtige i den her tekst, det er faktisk linket til din kviklån hjemmeside. Når Google beslutter, hvor højt din kviklån hjemmeside skal ligge i søgeresultaterne, så kigger den især på, hvor mange links din hjemmeside har fået fra troværdige medier på nettet. Og hvis du køber artikler og links nok på nok medier, så stryger du til tops på Googles søgemaskine, så du til sidst, hvis du er heldig, ligger på side 1. Men det er i strid med markedsføringsloven at lave skjult reklame. Det er også i strid med Googles retningslinjer. De siger, at de gør, hvad de kan for at slå ned på det. Men tryk avler modtryk, og Googles forsøg på at stoppe linkbuilding har fået nogle af de her bagmænd til at være meget kreative i deres forsøg på at snyde søgemaskinen. Nogle hjemmesider forsøger at ligne rigtige medier, der henvender sig til børn, eller pensionister, eller gravide. Men hvad kan du så gøre, hvis du gerne vil undgå at blive manipuleret med linkbuilding? Her er tre tips. Det første, du kan gøre, er at kigge på de andre sider end side 1 i Google. Du kan sjældent stole på, at det første også er det bedste for dig. Det andet, du kan gøre, det er at begynde at se søgemaskiner mere som varekataloger, ligesom tilbudsmagasinerne fra din lokale supermarked. Så prøv at slå op i et andet tilbudskatalog end Google. Det kan være, at du kan bruge DuckDuckGo, som er en anden søgemaskine, og som i øvrigt har den fordel, at den anonymiserer dine søgninger og ikke sælger data om dig videre til andre. Andre kataloger kan være Bing eller Yahoo. Det tredje, du kan gøre, det giver lidt sig selv, men husk at bruge din kritiske sans. Sammenlign forskellige tilbud og vær skeptisk over for dem, der ser lidt for gode ud. Med det sagt, så er det praktisk talt umuligt at beskytte sig selv mod den skjulte reklame. Internettet blev født som en demokratisk idé, hvor viden skulle være tilgængelig for alle. Men det endte som et næsten monopolagtigt system, hvor nogle få tech-giganter styrer de informationsstrømme, som du har adgang til. Algoritmerne findes ikke bare hos Google, men også hos Facebook, Apple, Amazon og Microsoft. Og det er dem, der tilsammen styrer mange af de informationer, du får adgang til at se.